Kære menighed i Birkebjergkirken. Når jeg skal dele et Guds ord her i dag, så kan jeg jo ikke lade være med at gøre det, eller så bliver jeg jo nødt til at gøre det i relation til den situation, som menigheden befinder sig i. Det vil være helt naturligt. Og jeg formoder, det kan jo godt være, at der sidder en gæst her i dag, det ved jeg jo ikke noget om, men jeg formoder i hvert fald, at alle, som er her, kender til den situation, menigheden er i og har været i, og ved, at det har været en turbulent tid for præsteparret, for menighedsrådet og for menigheden. Første juni sidste år, så stod jeg også her, så var der nemlig festgudstjeneste, og der var indsættelse af en ny præst, og i dag er situationen en anden, og vejene er skiltes igen, og det kan vi beklage på mange måder, men det er ikke første gang i kirkens historie, at noget i den stil sker. Det skete faktisk også på Bibelens tid med Paulus og Barnabas og i andre situationer. Men nu er vi så her, og vi bliver nødt til, og nu siger jeg lige, at jeg inkluderer mig selv sammen med jer som menighed i dag, vi bliver nødt til at forholde os til den situation, der så er. Vi har oplevet en konflikt mellem præst og menighedsråd. Men jeg vil sige, at jeg hen over sommeren har oplevet, at det vi kalder en konflikt mellem præst og menighedsråd, i virkeligheden inkluderer langt flere mennesker. Det er mit indtryk, og I har jo lov til at være uenige med mig, men det er i hvert fald mit indtryk, at det reelt set er en konflikt i menigheden. Men at menighedens ledere i form af præst og menighedsråd selvfølgelig er dem, der står forrest i sådan en konflikt, og derfor også bliver tydeligst ramt. Men der er mange andre, der også er blevet ramt. Der er mange, eller i hvert fald nogen, for ikke at lægge for meget ind i det, der er i hvert fald nogen, som er blevet såret af det, som andre sagde. Det gælder jo Christina og Jakob Leiner. Det gælder også menighedsrådet, men det gælder bestemt også en del andre i menigheden. Og i menigheden så kan der nok ikke undgås at være forskellige holdninger til det, der er sket. Men I skal stadigvæk være menighed sammen med hinanden. Og så er spørgsmålet, har Guds ord noget at sige ind i en sådan situation? For hvis Guds ord har noget at sige lige ind i den her situation, så er det i dag og nu og i den her tid, at vi skal lægge øre til det. Og det har Guds ord helt sikkert. Så vi skal læse fra Efeserne kapitel 4 og de første 3 vers. Efeserne 4, vers 1-3, hvor Paulus siger: Jeg, der er fange for Herrens skyld, formaner jer der til at leve, så det svarer til det kald, I fik, med al ydmyghed og mildhed, med tålmodighed, så I bærer over med hinanden i kærlighed og stræber efter at fastholde Åndens enhed med fredens bånd. Så har jeg taget min Bibel på hverdagsdansk med os, så vi står det lige fast en ekstra gang med nogle få nuancer. Vi har læst i hvert fald et par af ordene her. Vers 2 og 3 vil jeg læse en gang til på hverdagsdansk. Der står: Vær ydmyge og imødekommende, vær tålmodige og bær over med hinanden i kærlighed. Gør alt for at fastholde den enhed, som Helligånden skaber, og den fred, som binder os sammen. Amen. Uanset hvad der er sket, uanset hvilke grøfter der måtte være gravet, uanset hvilke sår du måske oplever, at du måtte have fået, og uanset hvad du måtte have tænkt om andre, eller hvad du tror andre har tænkt om dig, på trods af det alt sammen,
så er I stadigvæk menigheden i Birkebjergkirken i Næstved. I er stadigvæk Guds menighed på det her sted. Og som hans menighed, så har I jo i fællesskab et ansvar for menighedens bedste nu og i den tid, som kommer. Det er jeres fælles ansvar at stræbe efter at fastholde Åndens enhed med fredens bånd. Derfor vil jeg sige til jer, kære venner, det er ikke længere tid til at grave grøfter. Det er tid til at bygge broer. Det er tid til sammenhold. Det er tid til at stræbe efter at fastholde Åndens enhed med fredens bånd. I en tid som den, I står i, så er der brug for, at I som menighed står sammen. Og at I sammen hjælper hinanden igennem den vanskelige tid, som har været og vel egentlig også er, og måske vil være et stykke tid fremad. Og at I selvfølgelig med Guds hjælp og sammen med hinanden står sammen og dermed kan give menigheden fremtid og håb. I det her bibelord, der har vi læst en vejledning til, hvad man kan gøre ind i en sådan situation, og jeg skal prøve at tydeliggøre nogle få ting. Det første, det er ordene stræb efter. Hvis du lige trykker en gang til, så kommer den der. Ja. Jeg ved ikke, hvordan du har det. Det kan være, at du er ramt af modløshed eller fortvivlelse. Og så kan man let komme til at tænke, det kan også være lige meget det hele. Vi kan lige så godt give op. Er der mere at kæmpe for? Er der mere at stræbe efter? Og der er jeg glad for som missionssender, og dermed som leder i Missionsforbundet, at kunne være her i dag sammen med jer, midt i den her situation og sige til jer, ja, det er der i allerhøjeste grad. Der er faktisk rigtig meget at stræbe efter. Det er ikke kun i det her ene bibelord, som jo selvfølgelig er meget relevant i den situation her, men også i mange andre bibelord, at vi opfordres til at stræbe efter noget. Rundt omkring i vores bibel finder vi en hel række eksempler, og jeg vil dele nogle af dem med jer. De kommer ikke op på PowerPointen her, men jeg skal alligevel referere nogle forskellige bibelord, hvor netop det her ord, eller de her to ord, indgår i at stræbe efter. I 1. Korinther kapitel 14 og vers 1, så står der, jag efter kærligheden, og stræb efter åndsgaverne, men især efter at tale profetisk. I samme kapitel, 1. Korinther kapitel 14, står det i vers 39, altså mine brødre, og jeg er sikker på, at det også gælder søstrene, hvis det nu havde været skrevet i dag, I skal stræbe efter at tale profetisk. Hvorfor er det så vigtigt at tale profetisk? Ja, det giver Paulus svar på i 1. Korinther 14 og det 4. vers. Der siger han nemlig, den der taler profetisk opbygger menigheden. Den der taler profetisk opbygger menigheden. Er det ikke lige netop det, som menigheden har brug for, at blive opbygget? Men betyder det så, at dem, der har den profetiske nådegave, har mere ret end andre til at sige, hvad der skal ske i menigheden, eftersom det, de siger, jo netop opbygger menigheden? Skal det forstås derhenad? Nej. Sådan skal det ikke forstås. Og det er der flere grunde til. For det første, fordi den profetiske gave selvfølgelig skal fungere sammen med alle de andre gaver. For det andet, fordi det profetiske selvfølgelig også altid skal bedømmes. Og for det tredje, som er, synes jeg, spændende vinkel på det her, det er, at hele menigheden rent faktisk kan være bærer af den profetiske dimension, og dermed tale profetisk. Jeg ved ikke, om du sidder og tænker, jamen jeg er ikke sådan en, der sådan lige får profetier og sådan noget. Nej, det kan godt være, at du tænker det, men Paulus siger her i 1. Korinther 14 og vers 3, den, der taler profetisk, taler til mennesker, til opbyggelse, formaning og trøst. Og det kan vi faktisk alle sammen gøre. Vi kan alle sammen tale til opbyggelse, til formaning og til trøst.
Den dimension opfordrer Paulus menigheden. Det var menigheden i Korinth, men for os som bibellæsere, så bliver vi opfordret til at stræbe efter den her dimension. Vores tale til hinanden kan naturligvis være nedbrydende, men den kan også være opbyggende og egentlig dermed profetisk. Stræb efter at være en menighed, der taler profetisk til hinanden. Og det handler ikke bare lige om, at der er en, der kommer op på prædikestolen søndag formiddag og siger, jeg har fået et ord, så siger Herren. Men i hele kommunikationen med hinanden, tænk så at være en menighed, der taler profetisk med hinanden, og dermed opbygger hinanden i jeres fælles kommunikation, uanset om det er søndag formiddag, eller tirsdag aften, eller torsdag eftermiddag. I menigheden har vi brug for både den specifikke profetiske nådegave, sammen med alle de andre nådegaver. Men vi har altså også brug for den generelle profetiske dimension, som hele menigheden er bærere af, eller kan være bærere af, som et Guds folk, der har Guds ånd i sig. Stræb derfor efter at være profetiske i jeres måde at omgås hinanden på. Lad mig nævne et par andre eksempler på, hvad vi kan stræbe efter. 1. Thessalonikerbrev kapitel 5 og vers 15. Se til, at ingen gengælder nogen ondt med ondt, men stræb altid efter at gøre det gode mod hinanden og mod alle. Hebræerbrev 12 og vers 14. Stræb efter fred med alle, og efter den helligelse, uden hvilken ingen kan se Herren. Romerne 14 og vers 19. Lad os derfor stræbe efter det, der tjener freden og den indbyrdes opbyggelse. Jeg tror, at det egentlig i menighedens situation her er vigtigt at høre, at læse og tage de her ord til sig. Og forsøge at leve efter dem og omsætte dem i jeres omgang med hinanden. Ikke mindst ordet, det sidste vi læste her fra Romerne 14:19. Stræb efter det, der tjener freden og den indbyrdes opbyggelse. Hvorfor er det så vigtigt? Ja, det er jo vigtigt, fordi den indbyrdes opbyggelse styrker den enkelte i troen. Og det er vigtigt, fordi den indbyrdes opbyggelse gør menigheden stærk. Det er vigtigt, fordi den indbyrdes opbyggelse fremmer enheden indadtil i menigheden. Og det er vigtigt, fordi den indbyrdes opbyggelse, den skaber en atmosfære af fred, og af alle steder på jorden, så må det jo være netop i Herrens menighed, at denne fred, den må kunne findes. Og en begrundelse mere, nemlig at når menigheden fungerer indadtil, så bliver den også i stand til at udføre det, som Gud har kaldet den til at udføre udadtil. Et par eksempler mere på opfordringer til at stræbe efter noget. Salme 34, vers 15. Du skal holde dig fra det onde og gøre det gode, søge freden og stræbe efter den. 1. Timotheus Brev 6, vers 11. Men du, Guds menneske, skal stræbe efter retfærdighed, Guds frygt, tro, kærlighed, udholdenhed og sagtmodighed. 3, vers 10 og 11. Den, som vil elske livet og se lykkelige dage, han skal vogte sin tunge for ondskab og sine læber for at tale svin. Han skal holde sig fra det onde og gøre det gode, søge freden og stræbe efter det. Jeg ved ikke, om du lægger mærke til i oplæsningen af alle de her forskellige bibelvers, hvor mange steder lige præcis udtrykket søge freden og stræbe efter det går igen. Så der er altså masser af opfordringer i vores bibel til at stræbe efter noget, som Gud har anvist. Noget, som selvfølgelig er godt. Noget, som han ønsker for sin menighed. At stræbe efter noget, det er ikke det samme som at drømme om, eller at ønske sig. Nej, at stræbe efter noget, det kræver handling, engagement og overbevisning. Det er ikke ønsketænkning, men det er noget, som du konkret må gøre noget ved. Hvis vi alle sammen handler på de her opfordringer til at stræbe efter det, som Gud han
opfordrer os til at stræbe efter, så bliver hans menighed et fantastisk sted at være. Sådan en menighed vil jeg gerne være en del af. Den stræbsomme handling er drevet af en overbevisning om det, som man stræber efter. En overbevisning om, at det her, det er godt. Handlingen og engagementet i den retning, det kan jeg ikke gøre for dig. Men jeg kan måske hjælpe dig på vej. I hvert fald vil jeg gerne gøre forsøget her. Hjælpe dig på vej til at blive overbevist om, at der er noget godt her, som det er værd at stræbe efter. Og så lad os have det her som det første, jeg pointerer her i dag. Der er noget at stræbe efter. Der er noget som menighed at arbejde videre på, og det er vigtigt for menighedens ve og vel. Det andet, jeg skal pointere, det ligger i helt naturlig forlængelse ud fra det bibelvers, vi har læst. Stræb efter at fastholde Åndens enhed. Læg mærke til, at den enhed, som Paulus siger, at vi skal stræbe efter at fastholde, den kalder han for Åndens enhed. Det vil sige, at det er ikke en enhed, som vi skaber. Det er det ikke. Men det er noget, som er skabt, som allerede er skabt ved Guds ånd. Åndens enhed er en realitet. Vi er et i Kristus. Vi hører sammen med hinanden, og naturligvis sammen med alle andre kristne i et hvilket som helst kirkesamfund ud over hele jorden. Og der er en åndens enhed mellem alle Guds folk, med alle deres forskellige navne i Næstved. Vi er et. Det er en enhed, som ånden allerede har skabt. Vi er ikke ens. Vi er heller ikke enige om alt, men vi er et i Kristus. Vi har alle sammen mødt Kristus ved det samme kors. Vi har alle sammen fået den samme ånd, og vi er alle sammen børn af det samme Gud. Eller sagt med Paulus' ord i de vers, som følger lige umiddelbart efter opfordringen til at stræbe efter at fastholde åndens enhed, der lyder det sådan her. Et legeme og en ånd, ligesom I også blev kaldet til et håb, en Herre, en tro, en dåb, en Gud og alles fader, som er over alle, gennem alle og i alle. Dette er den åndens enhed, som enhver kristen er en del af. Jesus forklarer den her sammenhæng, den her åndens enhed, den forklarer han jo med billedet af vintræet. Der er et træ, men der er mange grene. Paulus forklarer den med billedet af legemet. Der er et legeme, men der er mange lemmer, som alle er en del af det samme legeme. Da vi tog imod Jesus Kristus som vores frelser, vores Herre, så blev vi en del af Kristi legeme, og dermed blev vi en del af den enhed, som ånden skaber. Så åndens enhed er en realitet i Kristus. Det er ikke vores værk. Det er ikke os, der skaber den. Men på trods af det, så opfordrer Paulus os til at stræbe efter at fastholde åndens enhed. Hvorfor det? Hvis åndens enhed er en realitet, hvilken forskel kan vi så gøre? Hvorfor skal vi stræbe efter at fastholde noget, som allerede er en virkelighed? Hvordan skal vi forstå det? Hvorfor stræbe efter det? Det skal vi. Fordi det, som er en realitet i den åndelige verden, ønsker Gud at synliggøre i den fysiske verden. Derfor. Åndens enhed er en realitet i den åndelige verden. Men det, som er en realitet i den åndelige verden, det ønsker Gud at synliggøre i den fysiske verden. Og i den fysiske verden, der arbejder Gud gennem mennesker. Dig og mig og alle andre kristne.
Der arbejder han gennem alle dem, der hører Kristus til. Det betyder, at vi på det menneskelige plan enten kan være med til at fastholde og dermed at synliggøre åndens enhed i vores måde at færdes over for hinanden på, eller vi kan være årsag til, at enheden brydes i den synlige verden. Derfor siger Paulus, stræb efter at fastholde åndens enhed, eller som det stod på hverdagsdansk, den enhed, som ånden skaber. Stræb efter at bevare det, som Gud allerede har givet, som han har skabt med sin ånd, og som han har givet, og som han har gjort dig til en del af. Stræb efter at give himmelrigets realiteter gode vilkår på jorden. Stræb efter at lade Guds rigets værdier blive synlige midt i blandt jer. Hvordan gør vi det? Dermed er jeg fremme med mit tredje punkt, som kommer her på PowerPoint. Og det er opfordringen, udfordringen, formaningen, hvad du nu vil kalde det. Lad jer binde sammen med fredens bånd. Efeserne 4:3 siger, stræb efter at fastholde åndens enhed med fredens bånd. Og på hverdagsdagen så stod der, gør alt for at fastholde den enhed, som Helligånden skaber, og den fred, som binder os sammen. Men hvordan gør vi det? Hvordan lader vi os binde sammen med fredens bånd? Hvordan gør vi det? Jo, det gør vi ved at praktisere det, som står her i vers 2 i vores bibelord for i dag. Altså Efeserne kapitel 4 og vers 2. På hverdagsdagen står det sådan her. Vær ydmyge og imødekommende. Vær tålmodige og bær over med hinanden i kærlighed. Når vi praktiserer den formaning, som Paulus giver her, der lader vi os binde sammen med fredens bånd. Den ydmyge lytter til andre med den indstilling, at den anden måske har en forståelse, som jeg ikke har, som jeg måske kan blive beriget af. Måske er vi ikke enige. Måske ser vi forskelligt på tingene, men i stedet for at anklage hinanden, så lytter vi til hinanden. Når den holdning den er til stede, så behøver man faktisk ikke at være enige. Fordi så kan det godt være plads til, at man også er uenige om nogle ting, men alligevel kan elske hinanden og knytte sig sammen med hinanden med fredens bånd. Ydmyghed kommer til udtryk i det, som på hverdagsdansk kaldes imødekommenhed, og som i den autoriserede oversættelse kaldes mildhed. Og mildhed er en af de åndens frugter, som nævnes i Galaterbrevet. Ja, dybest set er det en del af den åndens frugt. For dybest set er der kun én åndens frugt. Paulus siger nemlig, frugt i ental. Åndens frugt er kærlighed. Og så kommer der en opremsning af en del andre ting, som er sider af kærlighed, og en af siderne er mildhed. Når mildheden råder blandt os, mildhed, som den autoriserede bibel kalder det, så kan vi blive, hvad hverdagsdansk kalder, imødekommende over for hinanden. Det modsatte af imødekommenhed, det er, når vi afviser hinanden. Men i stedet for at afvise hinanden, så lad os møde hinanden. Og lad os finde ud af at vandre på en fælles vej. Forudsætningen for at gå på den fælles vej, det er tålmodighed og overbærenhed i kærlighed. Kærlighed skulle jo være enhver kirkes kendetegn. For således elskede Gud verden, at han gav sin søn, eller at han sendte sin søn, enhver gudstjeneste og et hvert fællesskab af troende skyldes det faktum, at Gud har elsket verden så meget, at han sendte sin søn, for derved at vise os sin grænseløse kærlighed. Hans kærlighed var i den grad udtryk for overbærenhed og imødekommenhed over for os som mennesker. I sin store kærlighed, så var han så overbærende, at han tog alle vores fejltrin. Det hele,
alle vores synder, alt sammen med sig op på korset. Og hans kærlighed er grunden til, at vi er her i dag. Hans kærlighed er grunden til, at vi er en menighed. Så må vi som menighed afspejle hans kærlighed i overbærenhed med hinanden. Når vi gør det, så lader vi os binde sammen, knytte sammen med fredens bånd. Som du sikkert nok kan høre, så er mit pointe med forkyndelsen her i dag selvfølgelig menighedens indre liv. Men i en parentes vil jeg godt lige nævne, at når kærligheden virkelig får råderum, frit løb og gennemsyrer det hele midt i blandt os, så bliver menigheden også en magnet for verden omkring os. Det er et helt andet emne, som vi kan tage en anden gang. Men her nu er det vigtigt at arbejde med menighedens indre liv. Med relationerne til hinanden. Det er vigtigt sammen at være en medarbejder på at opbygge Kristi menighed på det her sted. Og menigheden den opbygges, når hver enkelt vil arbejde med på det. Så tag derfor den her udfordring, tag den her forkyndelse i dag til dig som en formaning. Du kan være medarbejder på at virkeliggøre. Hvor du kan være med til at gøre en kæmpe, stor, positiv forskel. Din indstilling til dine medtroende i menigheden er ikke ligegyldig. Den er vigtig. Vær ydmyge og imødekommende. Vær tålmodige og bær over med hinanden. Tal profetisk til hinanden, så I opbygger, formaner og trøster hinanden. Stræb i fællesskab efter at fastholde Åndens enhed med fredens bånd. Så har menigheden fremtid og håb. Amen. Far i himlen, tak fordi at din kærlighed var så stor, at du måtte dele den med verden. Du måtte sende din søn. Du kunne ikke lade være. Og tak fordi at hver enkelt af os, som er her i dag, har fået del i den kærlighed. Og dermed også blevet en del af den åndens enhed, som du har skabt. Far i himlen, nu beder jeg om, at du må hjælpe hver enkelt af os til at stræbe efter det, som du vil, at vi skal stræbe efter. Til at stræbe efter det, der bygger op. Til at stræbe efter det gode. Til at stræbe efter freden. Til at stræbe efter din vej og din plan. Herre, jeg beder om din velsignelse over menigheden her på dette sted i Jesu navn. Amen.